det mest lydhed for mig. Det er en ordentlig klipper, den der. Første kunstner, der fik imod, så tog jeg bare hende ud og fangede hende til den. Den er totalt ude, og den er bare glas. Du er der også. Jo. Jeg kan lige finde en grund, den næste er ude. Hvad gjorde hende der? Eller hvem det nu var, der sendte den? Kan du trække det der lys lidt til dig? Og så fjerne den der, ja. Ja, der. Jeg tror ikke, man kan sige noget, det er for mørkt. Nej, Jesper, jeg vil ikke danne. Det lyder noget vand. Du har to af de der i rollen af dem. Ja, jeg så, der gik op, hvor jeg sandt går der en mand op lidt på bakken. I mørkt? Jeg kom gået ind i en lille pandelom på lige for, inden jeg gik ned til dig. Lige dernede. Det er sygt at runde op, fordi de pister i mig. Med en pandelom, så klædte jeg lige sin støvle af fra og fra der. Så var de løs, fordi de var løs bag. Så så jeg lige skine op, som om de var det som fjerde. Så gik den lige herhen. Og så fik jeg til. Jeg tror, det er han tog til. Det synes jeg altså ikke super. Så er du en af de stive går hjemme i dag. Hvordan det gik? Det er en høj og skubber. Sidder hun dernede nu? Altså, jeg har set hendes mand. Men jeg så det svært ikke, inden går hjemme. Ja. Åh, hun sidder der dernede. Det er jo, vi har så hendes mand en gang. Jeg tror, det er tørre, eller det vidste jeg i hvert fald, at det var løgn. Hvis hun ligger på bøsser, ikke? Ej, en tørre, det. Ja. Nu skal jeg prøve min spækknytte. Nej, jeg er stadigvæk ikke den. Hva? Jo, selvfølgelig med den. Det ved du da godt, jeg altid vil. Hvad siger du så? Nej, det er stadigvæk ikke fandt. Den tror jeg, jeg har med mig. Du kan lide den der knøtte, da. Altså, jeg er faktisk ikke overbevist. Det smager bare helt røget skinke. Jeg måske ikke tænke mig at prøve at smage. Det er dejligt som en stor meter. Med bacon smag. Eller skænke, sådan en røde skænke, sådan en røde med parmeskænke. Det smager sådan lidt bitter lige.
Jesper er jo lidt MC, når vi filmer her. Der bliver han så træt.